På min tur rundt her i Florida, der har jeg lejet en bil, og som du kan se, så har jeg lejet en lille en af slagsen. USA og dermed også Florida er en destination, der kræver hjul, så man selv kan køre fra sted til sted. Jeg har valgt en bil denne gang, men autocamper er så sandelig også en mulighed, og fordelen her er, at man har huset med på ryggen. Man flytter kun ind én gang, og herefter ligger campingpladserne som perler på en snor og ofte tæt på skøn natur. Motorcykler ser jeg også mange af, og der er ingen tvivl om, at de hygger sig, når de cruiser gennem landskabet. Uanset hvad, er Florida et feriested, hvor man kører meget fra sted til sted. Jeg synes overhovedet ikke, det er svært at køre bil her i USA. Langt, langt de fleste færdselsregler, de er nøjagtigt som i Danmark. Det, man lige skal vende sig til, det er, at bilen her, den har automatgear. Og det er faktisk meget behageligt, når man lige vender sig til det. Det er meget mere behageligt at køre med, i forhold til, at man skal sidde og skifte gear hele tiden. Og med hensyn til færdselsreglerne, ja, så er de som sagt stort set som i Danmark. Der er dog en lille ting, man skal være opmærksom på, og det er, når man holder for rødt og skal til højre, så må man faktisk godt køre, hvis der ikke kommer nogen. I hvert fald i langt de fleste kryds. Er du i tvivl, så er det selvfølgelig en god idé at blive holdende. Hvis du holder og ikke kører, så er du heller ikke i tvivl om det, for så dytter de bag dig. Og det kan man selvfølgelig godt synes, det er lidt mærkeligt, at de dytter, fordi man holder for rødt. Men det er fordi, hvis man skal til højre, så må man altså gerne køre, hvis der ikke kommer nogen. Den sidste ting, jeg synes, det er lidt anderledes herovre, det er, at her i Florida, der er det tilladt at tale i mobiltelefon og dermed også sende sms-beskeder til hinanden, selvom man kører bil. Og det gør rigtig mange bilister. Og det er altså virkelig noget, man skal holde øje med. Jeg kan ikke anbefale, at du selv gør det, selvom det er tilladt. Jeg kan til gengæld anbefale, at du holder rigtig godt øje med dine medtrafikanter. For dem er der altså rigtig mange af, dem der sidder og snakker i mobiltelefon eller sidder og skriver en sms. Og dermed er de også rigtig tit uopmærksomme på, hvad der sker i trafikken. Men ellers så er det bare at læne sig tilbage. Dejlige bløde sæder, automatgear, stort rat, og så ellers bare hit the highway.